I den her video, der vil jeg vise, hvordan man monterer sit strik med maskesting, når man har en aflukket kant i sit arbejde. Jeg har lavet 2 prøver her, hvor jeg bare har lukket af med helt almindelig lænkeaflukning. Og nu skal vi altså have syet de her 2 stykker sammen med maskesting. Og det, som jeg kigger efter, når jeg skal sy med de her maskesting, det er i det nederste her, som jeg har hernede. Der går jeg ned i midten af et V, så jeg orienterer mig hele tiden efter V, og I kan se, at jeg har et V liggende her. Der går jeg ned i midten af et V, og kommer op i midten af det næste V. Så hernede, der går jeg altså ned i midten, og op i midten. I det øverste stykke her, der vil jeg gerne omkring et V. Så der går jeg altså ned her ved siden af et V, og op igen. Sådan der, sådan så jeg kommer omkring et V. Jeg har lige sat en anden farve til her, sådan så I kan se, hvad jeg laver. Normalt så vil jeg sy med en af de tråde, der ligger her fra aflukningen af. Men det allerførste, vi skal gøre, det er at finde det første V, vi kan få øje på hernede. Og ude i kanten, der ligger det hele jo sådan lidt krøllet. Men det allerførste V, jeg kan få øje på, det ligger altså her. Så der skal jeg op i midten af det V. Sådan der. Og herop, der skal jeg så igen have øje på det første V, jeg kan få øje på, som også ligger lidt krøllet. Det ligger herude, og der skal jeg altså rundt om det her V. Sådan der. Så vender jeg tilbage til det nederste, og der skal jeg ned der, hvor mit garn kommer ud, altså i midten af V'et, og op i midten af det næste V, som ligger her. Så vender jeg tilbage til herop, hvor jeg lige har været omkring det V, der ligger herude, og går omkring det næste V, der ligger. Sådan der, hvor heroppe, der går jeg altså omkring et helt V. Og så kan I se, at det vi syr nu her, det begynder at ligne masker. Jeg går ned her, hvor jeg kommer op i midten af et V, og op igen i midten af det næste V. Og når jeg så begynder at skulle stramme de her masker til, så kigger jeg på, at de sådan skal have den samme størrelse som de masker, jeg har strikket. Det er vigtigt, at man ikke får strammet alt for meget. Det skal ligne en række masker, vi syr. Jeg kommer op hernede i midten af et V, og skal omkring et helt V herop. Sådan der. Og hernede, der skal jeg ind, hvor mit garn kommer ud i midten af et V, og op i midten af det næste V. I kan se, hvordan V'erne det begynder at ligge nu. Heroppe går jeg omkring et helt V. Og hernede, ned i midten af det V, jeg lige er kommet fra, og op i midten af det næste V. Omkring det næste V heroppe. Nu har jeg lige syet lidt videre her, og så kan jeg så se, hvordan maskerne de ligger fuldstændig kontinuerligt over vores sammensyning her. Hvis vi lige skal kigge på bagsiden, så ser den altså sådan her ud.